Hey guys, og hjertelig velkommen tilbage. I dag der har jeg min aften hudplejerutine. Og godt nok har jeg ikke noget makeup på lige nu, men hvis jeg havde, så ville jeg bare bruge min Nivea Micellar rensevand her. Den til sensitiv hud, tror jeg det er, indtil min makeup er kommet af. Og så går jeg ind med en rensemælk bagefter på fingrene her. Det her det er en, jeg engang så Cecilia fra Nordic Beauty Secrets anbefale. Jeg købte to, og jeg er ikke gået igennem begge to endnu, fordi jeg har haft lidt forskellige rotation. Men jeg kan rigtig godt lide den her rensemælk, og jeg pumper den bare ud imellem hænderne, og man ser den rundt i ansigtet sådan ganske blidt i små cirkulære bevægelser for at få opløst alt makeup og snavs og hvad ved jeg, som jeg måske lige har på mit ansigt. Og min rutine, den foregår ikke ved håndvasken. Så det jeg gør, det ser måske lidt sjovt ud, men det fungerer for mig. Det er, at jeg bruger en mikrofiberklud, som jeg skifter ud hver uge, som jeg bruger til at tørre min rensemælk af med, sådan så jeg faktisk sidder tilbage med et helt tørt ansigt, hvor der bare er en lille smule rest af en rensemælk på. Og så, når jeg så har fået tørret alt det af, så går jeg ind med vand i en sprayflaske. Og det virker måske ikke super grundigt, men mit ansigt er rent, fordi jeg har ikke urenheder, når jeg gør det her. Så jeg konkluderer lidt, at det er rent. Og jeg masserer vandet rundt i ansigtet for ligesom at få opløst det sidste rensemælk, og så dupper jeg mit ansigt tørt med et håndklæde, som jeg også skifter ud en gang om ugen sammen med den her mikrofiberklud. Netop så jeg undgår, at det bliver for beskidt, og der kommer alt for mange bakterier i. Og jeg har heller ikke makeup på hver dag. Så det passer nogenlunde med, at jeg når måske at bruge det sådan 4 eller 5 gange i løbet af en uge, og så smider det til vask. Når det så er tørt, så bruger jeg så dem her, som er sådan nogle syre eksfolierende pads. I kan se her, jeg holder frem, at der er noget tekstur på den ene side, og så er de bare sådan helt glatte på den anden side. Jeg ved, jeg er fuldstændig ligeglad med, hvilken side jeg bruger, men jeg bruger det bare sådan i hele ansigtet. Fokuserer primært på at bruge den rundt om næsen og ned omkring munden, fordi det er der, jeg oplever, at jeg får flest tørre flager og tilstoppet porer. Og lige mens det får lov til at lufttørre, så drikker jeg noget te. Jeg ved ikke, om det skal lufttørre, men det gør jeg. Og så bruger jeg den her essens fra Lancôme. Det her det er fra deres Hydrasense-serie, og jeg er pjattet med den serie. Jeg havde overhovedet ikke troet, at jeg nogensinde ville kunne tåle sådan noget. Men science be damned, jeg kan super godt tåle det. Min hud elsker det. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er for noget, men det fungerer bare super godt. Og jeg kommer det rundt i hænderne og dupper det ind i ansigtet, fordi det er bare den mildeste måde for mig at komme det på. Fordi hvis jeg knubber for meget, så bliver min hud irriteret. Jeg kommer også cremen på her. Det her det er en 30 ml, som er en kampagnestørrelse, så vidt jeg husker. Det er den almindelige creme-version. De har også en gelé-creme og en helt vildt tyk creme, men det her det er sådan mellemfyren, som jeg også dupper på og fokuserer på, der hvor jeg også bliver mest tør, som er rundt om næsen og ned omkring hagen og på kinderne. Jeg dupper det også på rundt omkring øjnene, fordi jeg bruger ikke en separat øjencreme. Det kan jeg ikke rigtig lige se nogen grund til. Men det fungerer for mig, og jeg tager lige tid til sådan ganske nænsomt at dupe det. Det ser lidt voldsomt ud, fordi jeg bevæger hovedet samtidig med, at jeg bevæger mine hænder. Så det er ikke fordi, der er super meget tryk på, men det ligner det. Til at toppe det her af med, fordi det føler jeg lidt, at jeg er nødt til, så bruger jeg den her Cetaphil Moisturizing Lotion. Og I så sådan en lille mand foran på, og den kan både bruges på kroppen og på ansigtet uden problemer. Det her, det var faktisk for meget. Jeg kom på, jeg bruger normalt mindre, men for demonstration til den her video, så kom jeg til at pumpe for meget ud. Men ligesom jeg gjorde med cremen, så varmer jeg det lige op i mine håndflader, og så dupper jeg det på hele ansigtet. Sådan lidt opad og lidt nedad og lidt rundt om munden og lidt under øjnene og i panden. Og her, så slutter jeg så af med min solsikkeolie. Mine kollegaer, de griner af mig, fordi at jeg gør det her. Men det her, det er helt almindelig solsikkeolie nede fra madafdelingen, som er sådan noget koldpresset, økologisk et eller andet. Og det fungerer super fint for mig for at holde fugten inde. Og nu får jeg så lige et close-up af mit ansigt her. De her små røde prikker, det er de røde prikker, som bliver værre, når jeg oplever udslæt. Det vil sige, at jeg får de her røde prikker i hele hovedet. Rigtig, rigtig slemt ned over kindbenene og ned på hagen og også lidt ind over næsen. Det er altid sådan, lige når jeg har kommet hudpleje på, og så går det ligesom væk igen i løbet af en halv time. Men hvis jeg sådan oplever udslæt, så er det blusser op. Der er en produktliste nede i beskrivelsesboksen, så husk at kigge dernede, hvis der var noget, I er nysgerrige efter. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gad at kigge med. Jeg er glad for, at jeg endelig har fået vist jer den her hudplejerutine. Jeg elsker de produkter, jeg bruger lige nu. Det var alt for den her video. Som sagt, tommel op, hvis I godt kunne lide den. Det ville gøre mig super, super glad. Husk at abonnere, så vi ses i min næste video. Og så husk at passe rigtig godt på jer selv, indtil vi ses igen. Hej hej.